Ja, goddag og velkommen til kanalen. Det er Låsefar her. Og i dag der vender vi lige tilbage til Islands, hvor der er kommet nye patches. Der har både været et med nogle instrumenter, og der har været en nu her med nogle pirater. Så det synes jeg, vi skal kigge nærmere på. Men inden vi går i gang, så vil jeg lige bede om at gå ind og like og subscribe. Det vil betyde rigtig meget for mig, og så lover jeg at lave mange flere videoer i fremtiden. Men lad os kigge på det en gang. Som sagt, så kender I jo allerede til vores store, kæmpe shop, som vi har kørende herinde i spillet. Der er alt, hvad hjertet begærer. Vi prøver faktisk at have alle items, der er i spillet, men det kan godt være lidt svært, da der også er mange, der er super rare. Nå, lad os lige se. Der er en piratkæl her. Hvad vil han? Vi vil hjælpe ham. Vi hjælper ham. Hvad kan vi hjælpe med? Der er noget med en skat, der er begravet sted, og det vil han gerne have, at vi skal hjælpe ham med. Vi hjælper. Brug det her map til at få gravet det op. Så har vi fået et map her. Hvad kan man gøre? Høj, det er derovre ved søen. Den finder lås. Så skal I bare se løg. Hov, væk med det der map der. Hvordan får det væk? Sådan der. Jeg stiger afsted. Det kunne være, at vi lige skulle gøre plads i... i toolvalget til os, hvis der er nye spændende ting, der dukker op. Jeg tror faktisk, at den der kan vi godt trykke væk, og den der, den der, den der, den der. De der to beholder vi lige lidt endnu. Og ja, det var det. Jeg tror faktisk, at jeg husker noget om, at det var herover den befandt sig. Denne her. Der var en sø her. Må jeg lige kigge. Det må være herover et sted. Kan det ikke være den der sø? Og der er kommet nye øer, tror jeg. Sagde den ikke, at det var foran søen? Det er da ikke sådan, den ser ud, søen. Hvis det der, det er... Eller er det det her, der er søen? Den lille sø. Så er det jo herover. Jeg troede, søen var langs slottet, men det var den jo ikke, kunne jeg jo godt se. Den var jo herover. Og så er vi her. På stedet, hvor skatten er. Det er måske her. Det er i hvert fald lige her omkring. Så er vi der. Vi må have en spade, vi lige kan... Åh! Oh, vi har allerede fundet den. Får man noget ekstra for at grave? Men han graver løs. Jeg ved ikke, om jeg skal åbne den. Også være, man kunne sælge dem. Nå, det tænker jeg lige lidt over. Det er jo... eller sælge. Jeg er jo ude på at købe dem. Men spørgsmålet er, om folk gemmer dem i tasken. Det tror jeg ikke. Jeg tror, det ville være svært. Er der nogle blomster-quests, der var lidt der? Og så tror jeg faktisk, allerede nu skal vi over og kigge på Piratøen. Hvad har de at byde på? Er der pirater derovre? Er der noget, man kan foretage os? Det kunne være, når man er... pirat. What? Har vi ikke noget våben? Der er noget galt. Hvorfor har vi mistet alle vores våben? Vi havde masser af våben. Måske har patchen ryddet op i duppet item. Og det er jo sådan nogle gange, at vi er uheldige, at folk, snydepelserne, også kommer på besøg i butikken og sælger duppet item til låsfar, som så senere mister alle itemsne og bare gav gratis stakater til de her snydepelser. Men det er jo sådan, det kan gå. Jeg vil gå over og kigge i maskinerne. Er de fyldte med våben? Eller er maskinerne også blevet tømte? Fordi hvis maskinerne også er blevet tømte, så har det virkelig kostet os millions and billions. Og det er vi jo ikke meget for. Det er vi ikke meget for. Nå, men vi tager tilbage til shop. For lige at kigge om...
alt er, som det skal være. Det ville være ret skidt, hvis vi havde mistet de der våben. Der var altså ret mange fede våben. Der var både diamond svær og diamond hammer, og vi havde, ja, der var det ene og det andet. Ret stor ø, vi har. Den er på 66.658 blocks. Der er blevet bygget en del. Det er jo selvfølgelig, kommer jo selvfølgelig hen ad vejen. Skal man ikke lade sig kimse af, hvis man vil starte op her og spille det her spil, så er det så super fedt. Også til at starte med. Man har masser af sjove muligheder, der er masser af ting, som man kan. Og der er faktisk ret meget fremskridt i spillet. Så det føles bare super fedt. Udover det, så, hvad det hedder, så kommer de cirka med patches hver 14. dag. Så på den måde er der jo masser af gode muligheder for også at og hvad det hedder, opleve noget nyt, da der hele tiden sker noget nyt herinde i spillet. Okay, vi har da nogen her. Vi tager den her hammer. Vi tager en hammer ud. Det er så fint ud. Det er så fint ud. Vi havde ikke mistet alt her. Heldigvis. Sådan der. Så er vi klar til at piraten. Jeg ved ikke, om det er muligt at få flere flere skattekort endnu, så vi gemmer lige kisten til lidt senere i videoen, så åbner vi den og kigger, hvad der er i. Det kunne jo være, at det var muligt, hver gang piratmanden kom, at man eventuelt kunne få et nyt skattekort, så man har muligheden for at kunne få de her skatteager til. Det bliver meget sjovt. Hvad er det her? Det er alt det her instrumentalløj. Der kan man købe forskellige instrumenter. Der er jo alt fra trommer til lille klaver, eller hvad man kalder sådan et orgelhalløj, og en guitar-varianter. Men lad os spænde herover og kigge, om der er noget pirat-show. Låsfar, vil du over til piratøen? Ja tak. Oj, der er masser herover. En kæmpe by. Vi starter her. Hvad er ham der? Han har en quest. Bare krabber og banditter, vi skal slå ihjel. Det kan vi hurtigt. Vi kan lige så godt tage alle questene med. Fang en haj. Det er noget med noget fiskning. Vi skal fiske, og vi skal... så er der ikke flere mænd her, så må vi lige den her vej. Hvad var det? Så er der de der obsidian rocks, vi skal slå i stykker. Vi skal fiske, vi skal slå obsidian rocks i stykker. Der er krabber og pirater. Vi skal finde nogle kiwier. De har faktisk også butikker, alle de her, så jeg jo. Vi kan købe flere skattekort, så kan vi sagtens åbne. Så kan vi få se, hvad er der i præmien. Og det vil vi jo rigtig gerne se. Men inden vi starter, så skal vi lige ud og se, er der nogle af de her wild kiwis, kan vi få? Kan vi få nogle wild kiwis? Hvem er ham der? Han gav et eller andet. En bone. Og bone block. Jeg ved ikke, om det er nogen af dem, man skal hakke. Men der var i hvert fald, noget obsidian her, kan jeg se. Med her. Det tager vi også. Så skal vi lige se, er der ikke noget med? Jo, der var også en her. Jeg kan ikke huske, hvor mange obsidians vi skulle have. Men vi rydder vulkanen, som man siger. Så vi kan få gang i de nye items her. Det værste er obsidian, det har jeg. Jeg har lige været over at snuse lidt til det. Jeg lagde godt mærke til, at det ikke hoppet ned i tubelettet, så vi må lige ind og finde det. Det er løgn, vi har fået Crystallized Obsidian. Har vi været så heldige? Det har vi delt duel med. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Nå, vi hakker lidt videre. Hov,
Den fodrer også med obsidian. Den her vulkan. Det er jo ikke dumt. Ikke dumt. Der er også lige lidt her. Og det gør jo så, at vi kan over i vores butik, jamen der kan vi simpelthen starte op, så kan vi lave nye vendings klar med alle de nye items. Vi kan da sætte dem op i front, ligesom for at friste, når de andre kommer. Så skal de have købt nye obsidian våben, så skal de have nogle af alle de her lækre ting, som der kommer over for det nye AM. Så fås det i Låsefars store mall. Og hvad det hedder, det glæder mig rigtig meget til, faktisk. Det bliver super spændende. Det kunne være, at vi skulle lave et afsnit mere, hvor vi er udelukkende i butikken. Der er faktisk super fedt, når der kommer folk. Der kan være helt op mod 50 deroppe omkring folk i butikken. Og så spænder de rundt og handler, og det er faktisk mega sjovt. Hov, der var noget med nogle krabber. Dem skal vi lige have fat i. Krabbefar, du. Hvor er du? Hvad gav det? En sand og et kokosnød og noget søgræs. Jeg har jo så mange ting. Men skal jeg fange dem med med fiskestang? Det går ikke. Vi tager mere. Oj. Der var bare en hule. Er der flere krabber? Skal jeg fange nogle krabber? Hvor gemmer jeg? Hvor gemmer jeg krabse? Krabse... Der var krabsefar. Der var også et item der. Sådan der. Nej. Den prøvede at stikke af. Det går så ikke. Jeg ved ikke, jeg tror vi er langt fra at have lavet de her quests, men vi går alligevel over lige og kigger. Vi prøver lige at få et overblik. Og så en rigtig pirat, så kommer man dykkende. Så ingen der ser os. Og så, så er vi her. Ej. Der var noget her. Han væltede. Det var da uskyld. Hvordan væltede jeg ham? Det ved jeg ikke. Hvad må de andre shop har? En kiwisabling. Det skal vi i hvert fald have fat i på et tidspunkt. Det er jeg stensikker på. Kunne være noget, der kunne bruges i butikken. Vi er allerede completed masser af de her lækre quest. Det kan være, vi lige skulle spørge alle sammen. Hvad har han i shoppen? Der kan man sælge de der fisk. Vi fik ikke rigtig fanget noget fisk, det gjorde vi ikke. Det må jeg sgu indrømme. Det var ikke mange fisk, vi fik. Hvad kan man købe her? Nå, det er noget, jeg har købt så. Vi skal også lige tjekke questene. Der var noget der. 40. Og det var 250. Der var jeg lige lidt for ivrig. Nå, jeg tænker, at vi tager tilbage til butikken. Vi skal have set, hvad kan vi lave med de her nye ting og sager. Er der et nyt våben eventuelt, man kan crafte? Og skal det eventuelt bruge det her obsidian? Crystallized obsidian. Det har jeg næsten lige på fornemmeren. Ja, det skal. Men lad os tage tilbage. Lad os se, hvad der er kommet. Det kunne eventuelt være over i anvilden, at det bliver afsløret, hvor de nye våben de er. Men vi kigger nærmere på det. Så skal vi bare lige ind her. Sådan der. Og hvis vi spænder over til anvilden her, som er her. Så tror jeg lige... Håber der er nogen... Nej, der var ikke nogen nye pickaxes eller noget. Hvad er det? Et jernsvær. Det har jeg aldrig set før. Det skal vi lige have craftet. Og... Obsidian Greatsword. Dem skal man have 6 af. Okay. Okay, så der var nogle ting, jeg sagde, man kunne, hvad det hedder. Der ser helt plyndret ud. Vi har ikke fyldt op længe. Det er jo sådan, det går. Vi kan faktisk lige tjekke, om der har været nogle af de her folk er flinke til at
komme over og hjælpe med nogle små donationer til shoppen, som kan gøre det nemmere og bedre. Og så er jeg faktisk også rigtig sød mod dem, så det er jo altid noget, der går begge veje. Vi skal lige have noget stone her, for lige at lukke til. Sådan der. Men så er det jo en kæmpe, kæmpe butik, vi har. Og så har vi lige vores villa her. Nu er det vinter, så der er faktisk sne over det hele. Men det er der ikke altid. Vejret skifter. En ordentlig bæks, vi har. Det kan I jo godt ligesom fornemme her. Men jeg tænker, at det var alt for denne gang. Vi fik lige kigget lidt videre, eller lige kigget lidt nærmere på den nye patch. Der var pirater, der var masser af quest, masser af ting, man kan gå i gang med. Det ser ud som om, at det er nemt at få de her nye ting. Man kan faktisk bare lave en masse quest og sådan noget, så kommer det helt af sig selv. Der er det lidt værre, hvor man skal over og nakke ting, og så er der en job-drop-chance på en eller anden lille procentdel, som gør det helt umuligt. Men tak for, at I kiggede med. Og det vil betyde rigtig meget for mig, hvis I gik ind og like og subscribe. Så lover jeg at lave masser af videoer herfra. Og ellers, på forhånd tak. Hej.